Som det kan ses her bag ved mig, så er niveauen nu gravet op, så det er blevet en kanal på strækningen mellem Kongevejen og motorvejen. Det er landmanden, som ikke synes, hans marker bliver afvandet godt nok, og nu startede han så her i morges med en stor gravemaskine og tog en god bid af bredden. Og han er samtidig ved at grave inde på marken ved siden af. Det hele er startet, fordi at EU har nedlagt braklægningsordningen. De marker her har jo ellers været ligget brak siden 90, ca. 1990. Men nu skal de jo dyrkes, og i mellemtiden så er der kommet klimaforandringer og andre ting. Det regner meget mere nu, og her på Åvænget, jamen der har vi tit oversvømmelser, det havde vi ikke i gamle dage. Så det hele er ændret meget, siden at de begyndte at braklægge marken. Landmanden her, det er en maskinstation. Det er en, der hedder Jakob Everts. Han er næstformand i landmændenes ålav. Et lav, de har oprettet med det formål at få lavet niveauerne om til en kanal. Fisk må jo vige for landmænds interesser, mener de. Og det har de så arbejdet på siden. Og de har forsøgt at få os andre, der bor ned til åen, med i deres forening. Men jeg var med til den stiftede generalforsamling og prøvede at tale åens sag. Jeg tror ikke på, at de får lavet den her å om til en kanal. Det vil være en katastrofe. Det er jo et af Sjællands allerbedste havørredvande. Igennem de sidste mange år er åens vandkvalitet jo blevet forbedret helt utroligt. Fantastisk, men så begynder man så bare at grave i åen her uden tilladelse, uden at spørge nogen som helst. Og det blev først stoppet, da kommunens folk de dukkede op hernede.